Dette er en helt speciel hilsen til et helt specielt menneske. For at være helt ærlig, så findes der ikke nogen som dig. Jeg tror, jeg taler for alle, når jeg siger, at det at have kendt dig, har gjort livet lidt sjovere. Rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Der er lige nogen, der gerne vil sige hej. Vutten. Tillykke med fødselsdagen. Nu vil jeg håbe, du får en rigtig dejlig dag i solskinnet. Her er i hvert fald skide koldt. Men ha' det godt. Hej. Kære søde Putten, hjertelig tillykke med de 50 år. Hjertelig tillykke, Putten. Hjertelig tillykke. Hurra! Hej Putmor, dit smækre hug. Så gik du sgu hen og blev 50, og du har valgt ikke at være hjemme. Du er simpelthen taget til Hawaii med kæresten. Jeg vil lige skåle lidt for dig og ønske dig en herlig dag. Ha' en fed fødselsdag, og have en fed ferie derovre. Tillykke med dagen, smukke. Hej hej. Putten, og tillykke med fødselsdagen, og tak fordi du altid har slik med, når du kommer.
Belle, og tillykke med fødselsdagen. Tusind kys. Hej. Hej Putten, tillykke med fødselsdagen. Hej Putten, rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en fantastisk dejlig dag. Du er en super skøn og dejlig pige, som jeg sætter utrolig stor pris på. Hej, have en fantastisk dejlig ferie på Hawaii. Jeg glæder mig til at høre om den. Tillykke! Hej Putten. Rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, I har det godt. Vi ses, når du kommer hjem. Glæder mig til at høre om det. Hej. Hej Putpi. Rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Håber, I nyder livet derovre. Her der er pisse koldt. Tag og nyd det. Vi ses i Hornbæk. Hej Putten. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en super dejlig dag. Hej hej. Hej Putten. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, at du og familien hygger jer rigtig meget over på Hawaii. Og nyd med solen. Og så giv den lidt gas, og så ses vi, når I kommer hjem. Hej. Har det godt, Hawaii? Vi savner dig helt vildt i Hornbæk. Det var ikke for at holde en stor fest. Er det fantastisk? Tillykke. Godt. Putten! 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 Hvor er du? Jeg tror, jeg er blevet sat af på en forkert ø. Jeg ville godt lige have været hen og sige tillykke med fødselsdagen. Men hvis jeg ikke finder dig inde, så får du lige den her. Tillykke med fødselsdagen på den. Hej, Putten. This is a demonstration of flip format. Wow, fantastico. Jeg er sikker på, at det tager de næste 50 år i stiv arm. Og kun herfra, over her. Tillykke, salut, Putte. Hej Putten, du skal også lige have en fødselsdagshilsen fra mig. Jeg står herude i skoven og pissefryser. Rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du bliver her 50 år mere. Hej! Hej Putten, det er et lille videohilsen heroppe fra Torsøj Allé. Jeg vil bare ønske dig hjerteligt tillykke med fødselsdagen, og håber du har en fantastisk dag nede på Hawaiis fede strande sammen med din søde familie.
Kan du gætte, hvem det er? Kuk. Hej Putten. Hej, det er Marianne. Kære Putten, hjerteligt tillykke med dine små 50 år. Det er godt være, at vi lige tager den om. Hej Putten, og tillykke med din... En dårlig... Hej Putten, og rigtig stort tillykke med fødselsdagen. Nej, det duer ikke.